Velkommen til The Weekly Startup Talk. Jeg har sat Ivan i stævne, og vi skal snakke lidt omkring forretningsmodeller. Ivan, prøv lige at fortælle mig lidt, hvad skal egentlig gå godt for at lave en forretningsmodel? En forretningsmodel er meget nyttig, især hvis man er iværksætter. Så har man en checkliste, nogle ting, man sådan grundlæggende kan tænke over, ting man skal overveje, inden man starter sin forretning. Så man kan se de vigtigste komponenter af ens forretning. Så det går hen og bliver sådan en huskeside, kan man sige, en checkliste. Og den er også særlig nyttig, når man er et team af iværksættere. Så kan man sidde med for eksempel et stykke papir med en forretningsmodel tegnet på, og så har man mulighed for at pege og kommunikere, hvad er det, vi taler om her, og hvordan hænger det sammen med noget andet. Så det er som udgangspunkt en rigtig god huskeseddel for iværksættere. Okay, så det er både en huskeseddel, og så er det også noget, der ligesom kan facilitere en dialog iblandt de deltagere, de personer, der er med i den her startup. Skal det forstås som, at når man har været igennem en proces, så har du en form for en checkliste, og så er du ligesom etableret som forretning? Ja, man kan sige, at det er et vigtigt redskab i, at man får afklaret, om ting hænger sammen faktisk. Fordi hvis der er, for eksempel, nu bruger vi meget tit noget, der hedder Canvas, og i Canvas er der 9 forskellige komponenter, man kigger på. Og det er ikke nok, at man har fyldt 9 kasser ud i en forretningsmodel, men at man er i stand til at forstå, hvordan de hænger sammen, og om de hænger sammen. Og det er en god øvelse, fordi når man er et team, så har man forskellige kompetencer, og man bringer forskellige ting til bordet. Og man er så i stand til at tale sammen om, hvor man synes, det hænger sammen. Så det er en rigtig god øvelse i at se, om man kan få en forretning op at stå. Okay. Hvis man så er helt blank på det her med forretninger og marked og segmentering, alle de her ord, som kan virke lidt ukendt for en, kan man stadigvæk godt få noget ud af at bruge for eksempel det her Canvas? Ja, det kommer meget an på ens udgangspunkt. Hvis man ikke har nogen forretningsforståelse, så er det et godt sted at starte. Så kan man lære at bruge de der begreber, som man bruger i forretningsverdenen. Så ja, man lærer noget af det. Bliver man ekspert af at tænke i forretningsmodeller første gang, man prøver at lave en? Nej, det gør man ikke. Det kræver øvelse. Men det er jo meget den måde, resten af verden fungerer på. En af de der store gode ting, der er ved at arbejde med forretningsmodeller, det er jo også, at når man så måske er iværksætter og så søger penge senere i sit liv, så en investor vil jo typisk bruge de begreber, som vi taler om i forretningsmodeller. Vi har noget, der hedder value proposition for eksempel. Så er det meget sundt, at man har en idé om, hvad det er, inden man skal ud og møde folk ude i verden. Så det er en god øvelse på den måde. Er der noget særligt i modellen, altså den her Canvas-model, du vil fremhæve, hvor man kunne med fordel starte, eller noget, der er essentielt for modellen og for forretningen især? Ja, jeg tror, at min personlige erfaring med det er, at iværksætterne har en idé om, hvilken værdi de vil skabe til verden. Så man starter i centrum af en forretning, som for mange er hvad er det, vi vil levere. Og så derfra går man over og tænker på, hvem er det for en kunde, vi leder efter. Og så se, om vi kan få de 2 ting til at hænge sammen, og hvad der ellers skal til for at få en forretning op at stå. Så value proposition er et rigtig godt sted at starte. Okay. Og så bygger man ellers til hen ad vejen, men det vigtigste er, hvilken værdi bidrager med. Ja, okay. Hvis du giver et godt råd til nogle af dem, der sidder og ser med nu, hvor kan de opsøge noget viden omkring det? Hvor kan de henvende sig, hvis de gerne vil prøve sig selv af, eller lære noget omkring den her model? Ja, vi er heldige, at her på Aalborg Universitet, der har vi en hel forskningsgruppe, som arbejder med forretningsmodeller, som befinder sig her på Fibigerstræde 11. Det er et sted at starte, hvis man har en interesse i også det akademiske grundlag for forretningsmodeller. Derudover så har vi SEA, Aalborg Universitet, Supporting Entrepreneurship at Aalborg Universitet, hvor vi begge to arbejder, hvor man kan henvende sig, hvis man gerne vil arbejde med forretningsmodeller, og så kan vi hjælpe igen. Det er sådan de 2 mest basale måder at gå til det på. Ja. Fedt. Tusind tak for din tid, Ivan. Og jeg vil egentlig bare understrege det, som Ivan lige sluttede af med at sige. Kunne du tænke dig at høre mere om den her model? Kunne du tænke dig at prøve den af i din egen forretning? Eller bare prøve den af på en idé, du måtte have? Men så henvend dig endelig til os på Fibigerstræde nummer 11, hvor der næsten altid er forretningsudviklere til stede. Det var alt for denne her uge. Vi ses igen om en uges tid. Hej!